Hej, jeg hedder Peter Majbo, og jeg underviser bygningsingeniør og bioprocesingeniørstuderende. Og jeg er blevet bedt om at fortælle en lille smule om min holdning til evaluering og hvad jeg synes, der er vigtigt omkring evaluering af studerende. Og der vil jeg sige, at altså man har noget evaluering, som skal give underviseren noget feedback i forhold til at gøre undervisningen bedre. Og ideelt set, så er det vigtigt at få den evaluering løbende, som undervisningen skrider frem, fordi der er jo forskel fra det ene hold til det andet. Så det handler jo om at prøve på at bygge det ind i sin undervisning, at man konstant får noget feedback i forhold til, hvordan synes de studerende, det her det fungerer, hvordan er sammenhængen, kan de overskue det, kan de se, hvor skal det føre hen og sådan nogle ting. Så der er det jo vigtigt at få nogle mekanismer til, hvordan kan man få den her feedback fra de studerende undervejs i forløbet. Samtidig så synes jeg også, det er vigtigt, at man laver en mere formel midtvejs- eller slutevaluering, hvor man også selv bliver bedømt. Og der synes jeg sådan set, det er vigtigt også at kunne vise de studerende, at man som underviser også tør stille op til at gå lidt til eksamen og bede dem om at få deres kritik og deres gode forslag til, hvordan undervisningen kan gøres bedre, og hvad har der været godt og dårligt. Og at man også viser, at man tager deres synspunkt, at det er vigtigt for en som underviser, og det tror jeg også har betydning for studerende, at man får lov til at give udtryk for, hvordan man har oplevet et undervisningsforløb. Så der synes jeg sådan set, at man skal turde stille sig op og få den direkte kritik. Og min egen oplevelse er, at den er tit meget konstruktiv og tit meget sådan velment. Så det kan jeg kun synes, at vi skal fortsætte med at have den evalueringskultur ind også på det niveau. Jeg kan også prøve at fortælle en historie om, hvordan jeg har prøvet at praktisere sådan det sidste, fordi jeg har selvfølgelig brugt nogle af de spørgsmål, som ligger i vores nuværende sæt omkring, hvad er det, vi skal huske at undersøge, når vi evaluerer. Der synes jeg, det er udfordringen er, at man kan få en hel masse svar, som kan være svære at håndtere og få uddraget den vigtige essens af. Og en af de ting, jeg har gjort, synes jeg med lidt sådan succes, er også at prøve at få de studerende til at diskutere nogle af de her evalueringsspørgsmål i grupper, før de skriver deres kommentarer, fordi man så får lidt færre kommentarer, lidt mere kvalificerede kommentarer, fordi de studerende får en større lejlighed til at reflektere over det, før de udtaler sig. Og det giver også et grundlag for at samle op på sådan en diskussion og i virkeligheden få fundet de kommentarer ud, som er særlig vigtige at tage med videre. Jeg har også prøvet at bruge det her nye værktøj, som vi har indkøbt, som hedder det her klikker-system, hvor man sådan stemmer om tingene, fordi jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at få en anonym afstemning omkring de spørgsmål, der ligger i evalueringsspørgsmålssættet nu, og så få dem delt ud i klassen, så alle kan se, hvad er egentlig stemningen omkring det her, hvad synes de andre, samtidig med, at man eller som udgangspunkt for den her diskussion i grupper omkring, hvad er det så for nogle mere fremadrettede gode forslag, vi kan komme med til underviseren, så det her kan blive bedre næste gang.